jeg sådan valgte at hoppe virkelig, virkelig højt op og så skrige. Hvor hele holdet bare var helt, hvad sker der? Fordi de har aldrig mødt mig før og har aldrig snakket med mig. Jeg tror sådan, den bedste oplevelse, jeg har haft, det var sådan første gang, vi mødte hinanden. Der skulle vi lave sådan en leg, hvor vi skulle lære hinandens navn at kende og ens styrker. Hvor vi sådan skulle lave en dyrebevægelse og dyrelyd. Hvor jeg sådan valgte at hoppe virkelig, virkelig højt op og så skrige. Hvor hele holdet bare var helt, hvad sker der? Fordi de har aldrig mødt mig før og har aldrig snakket med mig. Og lige fra den dag af, så har alle bare sådan kaldt mig sådan jordhjernet, fordi det var sådan det, jeg var. Og det har bare gjort, at der bare har været en stemning på holdet lige siden det. Og det løsnede det hele lidt op, og det var bare mega fedt.